Halløj alle jer super fede, lækre kundeklubmedlemmer. Nu skal I bare høre, at jeg har fundet en præmier denne gang til en værdi af næsten 1400 kroner. Så I har jo ventet længe, så nu må vi jo lige have fået trukket en her fra borgen. Og ellers så er vi jo, nu er det jo fremadrettet en hver måned her i højsæsonen. Så lad os se, hvem den heldige vinder er. Den heldige vinder er Henrik Frederiksen, Mosevangen. Og Henrik, du har vundet en super fed weekendtaske fra Abacus. I den smider vi to 60 styks bolde Tour Response Stripe ned i. Du har også vundet en Abacus regnhat. Og vi smider også lige en skobag ned i fra Skechers. Ja, tillykke med din præmie, Henrik. Du kan bare komme ind og hente den. Vi ses. Ha' det godt derude. Hej hej.